December er normalt den måned, som føles længst. Men ikke her i det lille hyggelige studie. Her flyver tiden afsted, når man er i godt selskab. Men når vi overhovedet alt det, vi skal nå inden jul? Følg med her og få svaret. Goddag og velkommen til MGS med julekalender. I dag er det den 18. december. Der er 6 dage til jul. Hov, vi har klemt nissehuerne. Og hvad kan man så få tiden til at gå med, når man venter på juleaften? Man kan ligesom, tegne i sin forældrebør, hvis man har fået nogen. Eller hjælpe sin far over i ens blomsterbutik. Ja. Så ja. Så nu vil vi åbne og kigge i den og se, om der er noget spændende i. Ja. Yeah. Se. Det må vi være nede og købe. Og så glæder jeg glæder mig faktisk til alle gaverne, jeg måske får til juleaften. Det gør jeg også. Så hej, vi ses i næste afsnit.